velkommen. Og jeg fik en sms og en e-mail i dag, at der skulle komme en pakke i dag. Og jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Ja, jeg er stor fan af den serierne. Så jeg synes, vi skulle tage ovnen, og jeg har kniven, oppe kniven klar. Og lad os dykke i vores første episode. Jeg har tænkt mig at lave en episode af det her, og købe dem i kronologisk rækkefølge. Eller købe dem i producentens rækkefølge, fordi det er i serienummer. Så jeg håber, jeg får dem alle sammen, fordi de er ret gamle. Og lad os se, hvad jeg egentlig får her. Så lad os gå i gang. Og det første, jeg vil snakke om her, det er Star Trek fra Eagle Moss Collections. Som I kan se, det er Fortnightly første issue. Og der står Star Trek, det officielle Starship Collection, USS Enterprise NCC-1701-D. Og det er fra Star Trek, The Next Generation. Og det er en Galaxy Class, og launched i år 2363 år i år. Jeg ved ikke, hvordan man siger det, men ja, i det årstal. Og længde er 641 meter, og nummer af dæk er der 42. Det er rigtig mange. Men inden vi går i gang, ser vi lige bagsiden, inden vi går i gang med det, vi virkelig skal se på. Så jeg synes, vi skulle gå ind og se på, hvordan bladet ser ud. Og der kommer en serieguide her også med i hæften. Og her kan man se, hvad man får og sådan nogle ting, så vi kan lige give et lille kig her. Her står der, this is en helt ny collection af Scale model. Og det er fra Star Trek, The Motion Picture og skibet. Og der er rigtig mange forskellige her. Jeg vil lige give et lille shoutout, selvom han ikke er YouTuber. Jeg vil give shoutout til Byttebrian fra Byttecentralen i Kolding. Fordi at hvis jeg ved rigtig, rigtig godt om ham, så elsker han Star Trek. Og jeg ved ikke, om han selv har sådan nogle her. Men når jeg får nok, så tænker jeg måske, at han skulle komme herop og se et lille museum af det på min samling, når jeg når så langt. Og en lille unparallel reference af Enterprise NX1 fra Enterprise Star Trek Enterprise og sådan lidt forskellige. Og her har vi nogle andre skibe, som kommer løbende af serien her i episoden, som jeg regner nok med, at jeg også skaffer og sådan forskellige ting. Og her er det min magasin, der kommer til at indeholde lidt en lille smukkig. Så det glæder mig rigtig frem til at vise jer. Og bagsiden. Så lad os gå i gang. Så vi starter her med den første hæfte. Og her er alle de der content, der er i. Og jeg håber, I kan se det. Jeg rykker lidt rundt, så jeg håber, det er blevet bedre. Og her ser vi USS Enterprise NCC-1701-D. Og det er faktisk et pænt, tyk hæfte. Og her har vi så et rigtig flot screenshot fra filmen, hvor den flyver lidt. Og hvis I hører lidt, der rumster i baggrunden, er det fordi, jeg har en kat i baggrunden, jeg passer. Og her kan vi se, at Enterprise faktisk kæmper imod Borg-cuben. Det er fra en af episoderne, hvor de skal mødes mod The Borg. Så ja, det er min yndlingsserie, hvor de skal mødes med Borgene. Og det første
gang de mødtes, det var på Star Trek Enterprise. Eller ikke Enterprise, det var faktisk The Next Generation og sådan en ting. Men det skal forholdsvis vises, det første gang blev vist i Enterprise TV-serien. Men det først dukkede op i Star Trek The Next Generation. Og her ser vi så lidt deres sprog, deres, hvordan de er. Jeg håber, I kan se det, for min kamera er lidt latterlig. Eller ikke latterlig, den er lidt sådan lidt, jeg kan ikke rigtig, jeg kan lige prøve lidt at justere lidt her. Som I kan se her. Her har vi broen. Og her viser det, at den er klar til at gå i warp. Og her har vi lidt data feed om de forskellige karakterer. Især på hende der, hun er en Bajoran, hun er Rolaren. Så der er lidt forskellige her. Og her vises der tallerkens adskillelse. Den kan faktisk adskille sig. Jeg tror, den har adskillet sig i serien og i starten af den første film, der hedder Generations. Og her ser jeg, hvordan de kan adskille sig, og den kan flyve som en flyvende tallerken. Og jeg tror, det er taget fra filmen, hvor de styrter ned i en planet. Og eller det er i hvert fald taget fra selve screen capture. Ikke selve fra filmen, tror jeg ikke. Og så har vi lidt af deflector. Jeg tror, den hedder noget med deflector dish. Deflector disken. Og ovenpå her. Og lidt bagpå på nakken af den. Og der bliver fortalt rigtig mange ting. Og så er der et ekstra blad her, som jeg kan bare rive af, eller et eller andet. Jeg viser dig, hvad jeg ellers kan, så kan jeg få en membership, subscriber, så får jeg sådan nogle gratis ting. For eksempel, hvis jeg opretter mig i dag, kan jeg få en gratis spænding til mine hæfter, og sådan ting. Og så får jeg måske en gratis digital edition af det her bog, og en gratis dedication plade ting. Og en gratis light-up board cube, og sådan lidt af hver. Så det jeg ved ikke, om jeg får gavn af. Jeg kan også gøre det på digital. Og her ser vi foran, og de forskellige navne på forskellige sektioner. Main bridge, den er der, hvor de styrer, og sådan lidt forskellige ting. Og her ser vi fra en anden vinkel af. Og hvordan design fra Enterprise D vil have set ud anderledes. Den ser lidt anderledes ud i forhold til den original, til den vi har i dag. Lidt af en concept art, hvordan den vil have set ud. Den minder utrolig meget Enterprise A, tror jeg nok den hedder. Eller i hvert fald fra den originale serier. Og her har vi så, hvad hedder han... Andy Probert, der har tegnet og designet Enterprise D. Og her har vi så, hvordan den kan adskille sig på et concept art. Og her er der flere ting, den kan skille sig af med, men de holder til det basiske. Så det ser lidt anderledes ud i forhold til den skib, vi har i dag, og hvordan den virkelig vil se ud. Og her har vi, her filmer de fra NCC 1701D. Jeg tror, det her er faktisk taget fra filmen af, fra The Generations. Og noget af det er taget fra selve den første serie og slutningen af serien. For det kan godt se, at kvaliteten ikke er så godt og sådan ting. Og jeg tror også, der står også noget med, at det er CGI-version og sådan ting, så de har vist primpet lidt op, og her er det på on-screen. Jeg tror, det er fra... Jeg kan ikke rigtig se, om det er fra filmen, eller det er fra serien, fordi det ser ellers rigtig godt ud. Her står der, den har været med i tv-serien Star Trek The Next Generation, og den har først været på i Encounter at Farpoint,
Det er første episode af serien. Og film er den, film har den været i Star Trek Generations. Og den sidste har dukket op, det er i These Are the Worlds Enterprise. Den sidste episode af Enterprise den sæson. Og designet er Andrew Probert, og her har vi en lille trivia. Georgiet LaForge. Og her har vi så sådan lidt effekter. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men jeg tror, det er Where no one has gone before episode. Jeg tror, det er episode 2 eller 3. Og så den sidste hæfte, det er den næste, jeg vil få. Det er så hvad hedder den? USS Enterprise NCC 1701. Og det er fra 2271. Årstiden er 2271. Og sådan vil hæfte se ud. Så jeg håber, det bliver en god episode. Dem kan jeg lige Star Trek. Og lad os gå videre til, vi er kommet efter. Da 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 la da da. Ej. Da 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 da. Ej. La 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 la. Og vi skal se på USS Enterprise NCC 1701D. Og lad os tage den ud af pakningen. Så og du kan se det. Pænt beskør. Det er i sådan noget. Lige så. Og så. Der er ikke noget bagpå, nej. Så kan jeg skille den her. Den her vej, jo, det tror jeg. Der er ikke nogen andre vej, man kan sætte den i. Jo. Så. Og så ser vi lidt nærmere på skibet her. Hold op. Hvor ser det godt ud. Det her, det er plastik. Og det her, det er diecast metal. Ser rigtig, rigtig godt ud. Som I kan se her. Og jeg er glad for, at min kamera den fokuserer lige nu. Hold op. Jeg ser, det er jeg glad for, at den lige gør det med det samme. Nogle gange så gider den overhovedet. Kan I se der? World Federation, tror jeg nok det hed. I hvert fald, at det hele er godt detaljeret. Og siden her, nu driller det en lille smule, bagfra, hold op, virkelig, virkelig god detalje,
Jeg vil ikke prøve at hive den af, fordi at jeg tror ikke, det er designet til, at man kan hive det kun til et display. Og deflector dish ser også rigtig godt ud her. Og men altså, det er lige sådan nogle bitte små detaljer. Og herover er det her, hvor de der små shuttlepods kom ud af. Og ej altså. Og her er det, hvor kaptajn Jean-Luc Picard kom ud. Eller kom ud, hvad hedder det. Han sidder og kommunikerer med Klingons og Romulans og Borg. Sammen med Data og hvad mere, og George LaForge og Worf. Og hvad jeg kan se, så skal den sættes på her. Er det her, eller er det her? Jeg tror det er. Nej, det er her, er det? Her. Og den sidder rigtig godt stabil her. Som I kan se. Det er lige til at display til min samling her. Og lavet til min glashylde med Star Trek. Og jeg har virkelig rigtig meget andre ting, jeg skal have displayet, men hvis jeg vil have, at mit tema skal være Star Trek, så bliver det et Star Trek, så må alt andet blive pakket ned. Men det ser rigtig, rigtig godt ud. Så. Og en lille fejl, jeg har sat det til med holderen. Den skal ikke sidde herovre. Den skal faktisk sidde her ved halsen eller ved hovedet. Ved sådan. Og det var lidt bedre, fordi så kan man faktisk, så vælter den ikke så nemt, og det holder rigtig, rigtig godt. Så en lille fejl fra i videoen, men rettelsen kan ændres, og det har jeg så gjort. Jeg vil sige tak, fordi I så den her første episode af Star Trek fra Eagle Moss Collection, og jeg vil samle videre på dem. Og jeg vil sige tusind tak for, at I har liket, selvom jeg kan se fremtiden. Og jeg har måske skrevet en kommentar, at I vil gerne se mere. Og I må skrive en kommentar, hvor jeg kan få skaffet dem her, hvis I selv er selv Star Trek-fan. Så det har været en fornøjelse, og det har taget mig cirka 15 dage at få dem hjem. Jeg købte dem på en hjemmeside, men ikke på selve deres egen hjemmeside, Eagle Moss, fordi de havde ikke den her. Den er faktisk sjældent, den her, fordi den er lidt gammel nu. De blev ved med at lave nye, og den var lidt svær at skaffe, og måske også lidt dyr. Så, men vi ser på den næste episode, hvor vi skal se på USS 1701. Ja, bare USS 1701 Enterprise. Den første Enterprise næsten. Så det ser jeg frem til. Hej hej!